Hej, jeg hedder Nikolaj, og selvom I ikke ser mig så tit, så er jeg faktisk højskolelærer på Brandbjerg. Jeg har bare mest med korte kurser at gøre. Men en gang om året, så får jeg lov at invitere jer op til Økosamfundet Friland, hvor jeg bor. Jeg har nemlig valgt for 7 år siden at flytte i et økosamfund, fordi jeg godt kunne tænke mig at prøve at afsøge en mere bæredygtig livsstil. Både i forhold til miljøet, men også i forhold til at leve mere bæredygtigt som menneske. Have et liv, der kan bære mig hele livet sammen med min familie. Og det har jeg i den grad fundet, så jeg har muligheden for at invitere jer op og give jer nogle indsigter i, hvordan man kan leve på en helt anden måde end langt de fleste danskere. Ikke sagt, at I alle sammen skal komme til at bo i økosamfund, men man kan måske drage inspiration til at tage nogle valg i livet, der kan gøre en mere glad eller lykkelig. Her bag mig, der kan I se det projekt, som jeg er i gang i sammen med min kone Leila. Vi flyttede nemlig på Friland for at tegne og bygge vores eget drømmehus. Et halmhus, som er organisk og overhovedet ikke har nogen lige vinkler eller nødvendigvis gør, som alle andre gør. Det er så hoveddøren, vi kommer til. Når vi så kommer indenfor, så kan I se her, så står der et stort bøgetræ, der bærer loftet. Første lag ler, det er sprøjtet på med en maskine, men derefter så putter man det på i hånden, og det kan I se her, hvordan at Leila og to af vores frivillige er i gang med at pudse de her vægge med ler. Og det er en af de ting, I måske kan få lov at prøve, når I kommer her, og se, hvordan er det egentlig at bygge sit eget hus af naturmaterialer. Hvordan kan det lade sig gøre? Nu det her er et stort og vildt hus, men man kan jo også bygge et tiny house på 3 måneder eller 6 måneder, og så have et dejligt hus, man kan bo i, mens man studerer, eller flytte ud på landet og bo i, eller hvad man nu har lyst til. Her ser I et lille tiny house på 16 kvadratmeter, som jeg selv har bygget. Og lige herovre i vinduet, eller døren, sidder Zoe. Hun er frivillig fra England, og indenfor er Benjamin. Og det er fordi, vi hele året har frivillige, der kommer og hjælper os med at bygge for Workaway, mod at de får kost og logi. Friland er også et sted, hvor man kan drømme stort, og måske endda udføre nogle af drømmene. Da jeg begyndte at bygge for 4 år siden, der stod der en masse turister og kiggede på vores byggeri. Så tænkte jeg, at vi kan lige så godt tjene penge på dem, så jeg lavede nogle økologiske ispinde og solgt ude foran huset. Det har taget fart stille og roligt. Så i dag har jeg lavet et firma, der hedder Isværk, hvor jeg er i gang med at opbygge en iscafé, som I kan se her. Der er et godkendt køkken inde bagved, og så kan man 24 timer i døgnet køre forbi vores lille iscafé og betale med MobilePay og købe en is eller en kaffe. For nogle år siden, der søgte jeg en fond, Energifonden, om at måtte bygge et keramikværksted, der både skulle være et sted, hvor lokale kunne lave keramik, men også et showroom for bæredygtige byggematerialer. Og det har vi bygget selv på under et år sammen med frivillige. Og i dag der er der omkring 60 mand hver eneste uge, der laver keramik her på kurser og åbne aftener og eftermiddage. Så grundlæggende så handler bæredygtig livsstil om, at I kan komme op på Friland, bo her i 4 dage. I skal bo i telt i vores fælleshave, som I ser her bag ved os. Vi har et lille benspænd. Vi får en meget, meget lille madbudget. Og så skal vi til gengæld ud og skralde og se, om vi kan klare os med mad, som supermarkederne smider ud. Så laver vi mad til hinanden. Vi prøver nogle forskellige byggemetoder, så I kan prøve at se, hvordan det er, man kan bygge alt fra tiny house til lerhus, halmhus. Vi er rundt og besøger forskellige mennesker og forskellige projekter herude på Friland, sådan at I kan få et indblik i en helt anden livsstil, en helt anden måde at leve på. Og så håber jeg, at I kommer hjem og er blevet bare en lille smule inspireret. Jeg slutter af med her, at I lige kan høre Bjørk, som var med på ugen sidste år, og som sendte mig den dejligste besked for en måned siden, at den uge havde gjort så stort indtryk på hende, at hun nu gerne ville komme med sine søstre og være frivillig i en uge hos os og hjælpe os med at bygge. Så jeg glæder mig til at få besøg af hende, og jeg glæder mig op til at få besøg af jer. Hej alle sammen, jeg hedder Bjørk Sigurdsdottir Lamauke, og jeg gik på Brandbjerg Højskole i foråret 23, et år siden. Og jeg har valgt Friland i ØIFS-ugen, og for mig var det en af de mest sådan, inspirerende og mest øjenåbnende
uger i højskoleopholdet. For det første, så er Nikolaj og Leila to rare, søde mennesker og de bedste værter. Så I er i de bedste hænder, når I tager dertil. Så for mig at komme til Friland var mega befriende og gav mig og har givet mig sindssygt meget i forhold til det med at se, hvordan man også kan indrette samfundet og lave fællesskab på. Så jeg vil bare anbefale jer om at vælge Friland til ØFSU'en.